geht morgen Angler. Jakob Moore is the business of fünf Kondome. So, man. Anne und... Og Michael, Anne og Michael, nej. Jo, Anne og Michael. Men havde Anne ikke noget med Brian? Hvad giver? Jeg kunne ikke undgå at høre, hvad I snakkede om. Jeg sætter mig lige ned. Far, gider du godt bare gå ud? Arh, Signe, skat. Nej, nej, Emilie. Men det var fordi, jeg hørte, hvad I snakkede om. Jamen, jeg synes egentlig, det er på tide, vi tager en snak om sex. Før at det bliver... For det bliver alvor. For dit vedkommende. Jamen også for Emilie, egentlig. Jamen, far, seriøst, det vær. Men snakker I om sex derhjemme? Far. Ja? Stop. Far, gå ud. Nu? Ja, nu. Nå, ja, ja. Det er så kedeligt, far. Okay. Men jeg synes altså, det er vigtigt at snakke om det her. Ja, måske ikke lige nu, når jeg er gæstebesøg. Det er altså for, det er for dit eget bedste, det er for at passe på dig. Seriøst? Og egentlig også på Emilie, det er for at passe på jer. Prøv en gang at se her. Ah, gider du ikke godt lade være nu? Men det er altså vigtigt at bruge kondom. Bare gå nu, vi gider ikke høre om det der. Jeg synes, du er pisse pinlig, du er. Det her skal forestille jer, så stor er det her ting i virkeligheden. Far! Nej. Prøv at se. Ej, jeg synes, far, gå nu. Gå! Hold nu op! Far! Jeg kan sgu ikke huske. Nå, så store er de heller ikke. Gå nu! Nej, men... Det er nemmere med den her. Prøv at se. Far, hold nu op! Man skal vente rigtigt. Emilie er så virkelig ked af det her. Ej, nej. Hvad laver du, far? Seriøst, fjern den nu. Hvorfor er det pinligt at snakke om, skatte? Det forstår jeg ikke. Måske ville det være mindre pinligt, hvis min veninde ikke sad lige ved siden af. Snakker I om det derhjemme, Emilie? Far! Ja? Stop så! Gå ud! Gå! Du kan godt være alene. Jeg synes, det er ligegyldigt, hvad jeg gør. Bare mor var her.